onsdag den 17. august er der fælles nordiske V5-spil ud til Charlottenlund Travbane. Det betyder som regel lidt forhøjet puljer, og måske er der den her gang lidt håb om, at det giver en ordentlig udbetaling, medmindre det bare bliver favoritterne, der løber lidt med sejrene. Og det skal vi kigge lidt nærmere på, Thomas Fischer. Lad os bare kaste os ud i det. Første afdeling, hvad bliver det for et løb, vi kan forvente os der? Jamen, jeg tror umiddelbart, at i løbet af de første 400-500 meter, så vil vi se, at Jeppe Juhl han har kørt Offenbach Briton frem til en position som førende, og derfra der tror jeg, at den bliver meget svært slået. Vi har faktisk et løbsklip med Offenbach Briton, som jeg synes, vi lige skal kigge lidt nærmere på. Det her det er fra slutningen af juli måned, her hvor vi kommer ind, der ligger hesten allerede i føringen. Ja, her har den altså været ude i en indledende, og det her er så finalen i en amatørserie, hvor Bjarke Haagensen dygtigt har styret den frem til føringen, og der bliver den altså hele vejen, og bliver scenariet det samme nu her, så er det altså klart, at jeg føler, at den sælger sig ret dyrt, når den først opnår føringen, så jeg tror, den vinder derfra. Og hvis det er, at man skal ind og spille lidt V5, skal man så have andre heste med til det her løb? Jeg synes, at umiddelbart så har jeg svært ved at pege på, hvem der skal vinde, hvis ikke Offenbach Briton gør det. Jeg synes, at den møder, jeg vil ikke sige dårlig konkurrence, men i hvert fald en mildere konkurrence, end hvad den har gjort senest. Så jeg synes, at det skal være en stor chance allerede i første afdeling. Altså en god start på et V5-spil. Hvis vi går videre til anden afdeling i V5-spil, der ved jeg, at du godt kan lide Morten Friis' køretur Oscar Wang. Hvorfor egentlig det? Jamen senest der vandt den i Skive i en tung bane, og den præstation i mente, synes jeg, hvis man sammenligner tiderne og distancen, jamen, så skal den gøre en rigtig god figur på Charlottenlund Travbane. Er der andre heste, man skal holde øje med her, eller er det også en Oscar Wang-sejr, der ligger og venter? Ej, jeg synes jo altså, at startspor 9, det kan være lidt besværligt anden række og så videre, så skal vi kigge lidt fremad, så skal det være Lars Lykke og Luke, som har startspor 4, eller også så skal det være Preben Kjærsgaard med Pioneer FH, som starter i spor 6 som de værste modbud. Men lad os lige prøve at tage et kig på Morten Friis' køretur med Oscar Wang. Her hvor vi kommer ind, der er det den her tunge bane, som lige blev omtalt for et øjeblik siden. Det er anden hest ude i andet spor. Ja, og herinde på Skives relativt korte opløb, der kommer Morten Friis altså ud til angreb her, og ja, der svarer den altså rigtig godt. Man kan se, det er en tung bane, og den har vundet de sidste 2 starter af træk, og med et afventende løb igen, jamen, så tror jeg også, den kan vinde på Charlottenlund. Så altså et løb, hvor man skal ind og måske gardere lidt med et par yderligere heste i form af nummer 4 Luke og nummer 6 Pioneer FH. Hvis vi skal videre til tredje afdeling i V5'eren, Thomas, hvad skal vi så holde øje med der? Jamen altså først og fremmest skal vi holde øje med, at det er en udtalelse til KG Bergmarks mindeløb på Darbedagen på Jersro, og det vil sige, at der er altså nogle af de allerbedste danske amatørheste til start her, og så er det der krydret med nogle heste, som normalvis ikke ejes af dem, som kører dem på dagen her, og der taler vi blandt andet om Nanook June, som jeg har valgt som udgangshest, trods et meget vanskelig spor 12. Og den skal altså ud fra startspor 12 på de her 2.000 meter. Bliver det for meget af det gode, eller er det muligt det her? Ej, jeg vil sige, at det er klart, at det ikke er en hest, der skal stå alene for spor 12. Man skal selvfølgelig gardere løbet bredt. Jeg synes bare, at Nanook June tidligere har vist, at det er altså en jernhest, som tåler at gå de her hårde løb. Men der er selvfølgelig også andre heste med i feltet. Men hvis de får kørt lidt med lidt nerver og lidt de her amatørkuske, måske får kørt lidt for stærkt undervejs, jamen så kan der være åbnet op for Nanook June med spor 12. Og vi skal da også lige kigge lidt nærmere på Nanook June. Vi skal tilbage til slutningen af juni måned, hvor altså selveste Sten Juhl sidder i solkæden. Her hvor vi kommer ind, der er Nanook June og Sten Juhl i føringen. Ja, og man kan se her på de her billeder også, at den kæmper altså hele vejen ind til målstregen, den her Nanook June, og det synes jeg, den snart har gjort igennem flere sæsoner. Det er altså en rigtig klassehest. De sidste 3 starter har den været ude på 3.000 meter. Nu er det igen 2.000 meter, og det tror jeg bekommer hesten rigtig godt. Videre til fjerde afdeling i V5-spillet her, der kommer vi til, ja, jeg skal jo passe på, hvad jeg siger, men måske en af mine yndlingsheste i hvert fald i år har haft en fantastisk sæson, Osborn. Er den til at besejre i det her løb? Normalvis vil jeg sige nej, det er den ikke, men i og med at den har startspor 9, så vil jeg sige, at det eneste, som kan fælde den, det er jo, at den tidligere har vist sig at være rigtig svært slået, hvis den sidder i føring undervejs. Det kommer den jo ikke til fra spor 9 af, ved mindre Arve Olsen selvfølgelig kører der til via at runde mange konkurrenter allerede tidligt i løbet og måske bliver sluppet, men jeg synes så sandelig, det er feltets bedste hest på forhånd. Og vi skal jo da også lige se et løbsklip med Osborn. Vi skal tilbage til 29. juni på Charlottenlund Travbane, hvor Osborn vinder. Her ligger den allerede i føring, hvor vi kommer ind. Ja, og der har den jo altså ligget stort set hele rejsen, og de her præstationer, som den har gjort efter sin skadespause, jamen det har altså været med mere smag alle sammen. Her vinder den altså på 13,7 på 2 kilometer. En virkelig fin præstation, og man kan se her, at den har fuldstændig konkurrenterne sat i skak her. Men hvis det du ikke skulle vise sig at være Osborn, hvis det bliver for meget det gode med startspor
9. Hvem skal man så holde øje med her? Jamen, så har jeg en lille fidus til Nohas Mats, som starter med spor 2 med Nikolaj Andersen. Det er en hest, som tidligere har været starthurtig, og kommer den til at føre måske løbet længe, og Arvid ikke tager initiativ til at køre fremad, jamen, så kan den være svært slået. Ellers så skal det være en hest som Nilan Over, som har startspor 6 for Jeppe Juhl, en hest, som tidligere også har gået godt på Charlottenlund Travbane. Men jeg synes jo altså, at Osborn er et hoved højere end de her 2 konkurrenter, og også de øvrige, hvis den selvfølgelig er frisk på dagen og får et fornuftigt løb for spor 9 af. Og det bringer os videre til dagens sidste afdeling i V5'eren her. 7. løb på dagen. Det er en lang distance, godt og vel 3 km er der, og så er det altså snorstart, som vi skal ud i. Hvad er betydning for det for selve løbet? Jamen det får den betydning, at vi selvfølgelig skal kigge på de stærke heste. Voldstart har de fleste af hestene prøvet masser af gange før, så det har ikke den store betydning. Andet end vi selvfølgelig skal kigge i volterne, og jeg synes jo altså, at de bedste heste på papiret står for de her 40 meters tillæg, og det er jo altså stadigvæk 3 kilometer, altså de har 3 omgange til at indhente det, så det har vel ikke en stor betydning i og med, at der ikke er så mange heste i de foranliggende volter. Og en af de heste, eller den hest, vi måske tror allermest på, det er Obelix Damhus. Vi skal tilbage til 22. maj for at finde et løbsklip, hvor Obelix Damhus sejrer en ganske sikker sejr. Ja, og der kan man i hvert fald sige her, der er den jo i hvert fald helt alene på banen. Men det er altså en start i Billund, hvor det også er på 3.240 meter det her. Det vil så vise sig, altså, det vil have den betydning, at den har altså de her lange distancer. Kendskab til dem og har dem i benene, så det er jo ikke noget, som skulle blive noget problem for Obelix Damhus. Og det er jo samme distance nu her onsdag, så jeg tror, den har en god chance. Skal der garderinger på i sidste afdeling her? Ja, det synes jeg godt, man kan gøre, men så skal det være Power to Elegance, som er første udfordring, som også starter nede fra den her lidt høje tillægsvolte. Men igen, det er normalvis de her heste nede fra tillægsvolten, som er de bedste, så det er dem, jeg ser som være første udfordrende. Og lige her til sidst, Thomas, hvis du sådan skal prøve at samle lidt op på et muligt V5-spil, måske ugarderet fra start med Offenbach Briton, og så hvordan ellers med de resterende 4 afdelinger? Jeg synes, amatørløbet, som vi var inde på, KG Bergmarks mindeløb, det skal være der, hvor man garderer bredt. Jeg synes, der er rigtig mange gode heste. Der tales meget om, at Søren Bol skal vinde med den hest, som vandt allerede, eller senest i onsdag, som jo er hesten Outstanding Shadow. Men en hest, der starter sjældent normalt, og i det her sammenhæng, der skal den altså starte med en uges mellemrum, så det kan jo i mine papirer være måske for tæt på. Den har også 3 galopper de sidste 5 starter. Det bliver mangens forhåndsfavorit, og derfor jeg har valgt at sige Nanook June som en af dem, man skal tage på. Obelix BT er også en tophest. Der er flere heste i det her løb, som jeg synes, man skal gardere med, men et rigtig seværdigt opgør og tage mange heste på. Og med det så er vi faktisk ved vejs ende i denne lille tipsoptakt til V5'eren på Charlottenlund Travbane den 17. august. Husk, at starten går 10 minutter over 4. Vi ønsker jer rigtig meget held og lykke med jeres V5-kuponer.